drenge og piger. I dag laver vi en video sammen med Jordan. Han blev recruited i klanen i vores seneste video. Så gå lige hen og tjek den ud, hvis I er så. Og så like og subscribe til den video og til vores kanal, hvis I kan lide den. I dag laver vi one exotic only, så vi må kun tage én exotic og købe. Alec, hvilken exotic går du efter? Jeg går efter det double barrel shotgun. Og hvad går du efter? Jeg går efter Hop Rock. Okay. Men så lad os komme ind i det første game. Yes, sir. Ses ind i det første game. Nu er vi inde i gamer, og vi lander ved... Altså, jeg skal lande der. Jamen, held og lykke. Ja. Hvis der er nogen, der dør, er det nok mig. Tror du, det bliver et high elim game? Det ved jeg ikke sikkert, vi har ikke gjort det. Altså, jeg er ikke den bedste med hop rock dualismen, altså. Man skal jo blive bedre på en eller anden måde. Not gonna lie. Ja, det er Jones' snag. Not gonna lie, but I'm actually a bit cracked. Seriøst, jeg kan ikke finde ham her, min guy, hvor han sælger den der freaking dumme exotic. Nu må jeg... Og vi må jo godt bruge healing. Ja, vi må bruge den der dog shotty. Har doppen. Så bare kom herhen så hurtigt som muligt. Nej, jeg skal have den brevform her. Altså det gode ved kun at må have et våben i sit inventory, det er, at der er masser af plads til healing. Det er nok ud. Nice. Det er ærgerligt, hvis vi finder et eller andet guld i en chest eller sådan noget. Ja. Og vi så ikke engang må bruge det. Det kunne ikke være mig, hver gang jeg laver en challenge. Du har fået din exotic, ikke? Ja. Okay, jeg har ikke engang fundet ham, så selv en minut. Men jeg ved, han er herovre. Så vil bare lige hvor. Ja, jeg har 3 kills. Der er nogen, der fighter The Rock. Altså... Seriøst, jeg skal have fundet ham her manden. Før jeg stør, eller... Jeg stod og forholdt ham, men jeg glemte helt at forholde. Der er nok en her. Jeg kan altså ikke lige komme, før jeg får mit våben. Ja. Kom der game, skal vi win, okay? Hvor? Du long range, jeg tæller. Hvis jeg havde ramt ham, så havde challengen været over, og jeg skød med en pistol. Ja, nogle crackle-træk. Jeg ramte en 43. Crackle? Oh my god. Ja, jeg er så meget død. Og bare lige hurtigt chok. Jeg bliver lige nødt til at run for my life. Crackle igen? Kommer flyvende ind. Hello.
Død. Jeg tager shotgun ammo. Ja, jeg tager alt det andet ammo. Jeg giver dig en ammo, selvom jeg har noget. Giv mig shotgun ammo. Okay, jeg har ikke noget. Har du shield? Nå, Nej, jeg har chok. Jamen, har du nogle skud til min? Ja, nej. Der er en bil her. Jeg kommer ind i bil. Der er en lige der. Vi skal dræbe den. Ja. Det er en bot. Sådan der. Get skidt på. Jeg tager bare en shot igen. Du tog en shot igen. Nej, jeg har ikke noget. Havde han? Jo, han havde noget shot. Du fik trick. Hvor her du er. Og der er min. Vi skal i solen. Så sikkert, jeg skal bare lige have en mini og fandt den. Jeg skal ind lige der. Kom ind i Jeg reloader lige. Han er lige inde i lille. Død. Lad være med til shiny. Tag dine af og skud. Nu sniper. Nogen har prøvet at snipe. Han er ramt. Han er cracked. Jeg kommer bagfra. 35. 18. Han er pickaxe. Død. Havde han jeg skal lige have sådan goosel juice. Popper lige minis. Ej, nej. Hvis vi vinder, ikke, så dem, der ser os, ikke, de bare sådan, hvorfor de kun har mixer det. Okay. Dem, der ser med lige nu, ikke? Eller faktisk lige dig, det klinger. Bare lige dig. Skriv, eller faktisk bare like det video. Bare like. En like, det hjælper så meget, jeg ved ikke, hvor meget det hjælper. Og det motiverer os bare til at lave flere gode videoer lige til jer. Ja, og hvis vi får 100 subscribers eller et eller andet, så er det daily uploader vi hver dag. Ja, måske kommer der også nogle face reviews eller sådan noget. Ja, det kunne være. For de boys. Kom der. Der er nogen. Der spørger mig. Jeg bliver lige nødt til at toppe en buse. Ja, 35. Sådan der. Jeg har håbet igen. Den ene er ramt 43. Please ikke tage min exotic. Nå, jeg er død. Tag min exotic. Har ammoen. Bare tag også goosel-juicen og sådan noget. Bare launch. Ja, jeg launcher. Bare launch.
Bare tænk på at holde dig i live, okay? Nice glider alligevel. Travis glideren. Nice, Alec. Ja. Det er sygt nice, at det nu er en rift. Dem, der dræbte os lige før, jeg tror, de der. Okay. Jeg tror, der er en launch. Jeg kommer. Nej, dem, der dræbte os lige her, dræbte dig. Nej, ikke dræbte. They actually going kinda insane. Der er begge er trapping. Okay, så går jeg ind. Den ene er nede. Den anden er på mig. Kom. Han er hvid. Nice. Jeg healer lige nu. Det er der. Bare skud det ned, Skud det ned. Ja, der er ammo. Nej, under. Har du shotty-skud? Jeg kan lige... Nej. Nej, der ligger shotty-skud. Yes, jeg har 100 shotty. Ligger et big heroppe. Jeg har minis. Vil du have noget nederen? Okay, folkens, der kigger med. Det er det nederen ved at være barn og skal filme. Det er, at når ens forældre kommer ind og siger, du skal spise. Og så er man bare sådan, no, og så er man bare sådan, 2 minutter mere. Kom nu, 2 minutter mere. Kom nu. Og tilfældet lige nu, det var lige, at jeg fik lov. Så det var meget rart. Altså, når man er det er træt, lige når man er træt, så er det bare sådan. Men lige 45 milliarder år mere. Så kommer. Jeg tror, der er nogen der nu. Inde i hjernen, så er det bare sådan, hvorfor skal I gøre det her? De var lige 100 milliarder år. De sidder dernede. Det ser godt derhen. Kom. Let's push. Jeg behøver ikke launch. Det gør jeg. Jeg kommer bagfra. Han er ramt før. Han vidste ikke. Han prøver at snipe mig, ham der den anden. Den ene er ramt før. Jeg går på den anden. Pakker. Han sprayer mig. Han er hvid. Han er hvid. Jeg vil komme der på bag. Ja, dreng, hvis det var videoen, og hvis I kunne lide den, så like, og skriv ned i kommenterne, hvis I vil have, at vi skal lave en hejskud. Det kunne være fedt. Ja, eller måske en combo battle. Vi ses i næste video. Hej! Hej.